like to move it, move it. Hvis ikke den her film, den er så god, at du har lyst til at dele den med dine venner, så er den ikke god nok. Hvis man kan se det fra brugernes synspunkt, så vil vi jo gerne have, at når man drikker juice, at man så får følelsen af, at man har mere overskud, og man er mere glad. Og det er egentlig budskabet i filmen. Drikker du juice om morgenen, du får en bedre dag. Altså så årsagen til, at vi vælger 3D frem for at bruge rigtige aber. Det har bare meget været en afvejning af, hvordan vi sikrer den bedst mulige beskyttelse af dyrenes velfærd, og så selvfølgelig også de muligheder, som ligger i 3D. Og der findes jo rigtig mange forskellige niveauer, og der har vores sådan, sammenligningsgrundlag har egentlig hele tiden været, at alle, der så det, de skulle være i tvivl om, det var ægte. Og tænkte, det kan ikke være ægte. Det drejer sig om at skabe en app, som folk virkelig kommer til at holde af. Det er afgørende vigtigt. Jamen, den her reklamefilm har været fuldstændig fantastisk projekt fra starten. Da jeg så det første gang, der var det ret tydeligt, at det her det er ikke noget, man bare lige laver. På trods af, at når man skal se den færdige film, så skal det se så piv enkelt ud. Det skal jo fremstå som noget, der bare lige blev filmet ude i en skov en formiddag på Borgen. Den teknik, som vi bruger på det her projekt, det er state of the art. Det er det nyeste inden for den slags. Og de mennesker, som vi arbejder sammen med, er de dygtigste i verden. Det, der jo er fantastisk, det er, at vi bruger det jo til at fortælle en meget, meget enkel historie. Der er jo ikke noget kompliceret i historien. Det handler om en abe, der danser i en skov. It was a very exciting project for us to get involved with. We love a challenge here, and you know, being a 45-second commercial, one single shot, nowhere to hide, no cuts. We anatomically built the orangutan from the bones up. So we build a skeleton, we build a muscle system so that everything there is going to be the right shapes. The next stage is getting the skin and the hair and textures. We have to simulate the effects of gravity. Everything around to the picture needs to be created and built and animated in order to keep the authenticity. All the movements that are in the orangutan will be mimicked exactly or as precisely as we possibly can. It's actually impossible for us to move a finger in a way that an orangutan's finger wouldn't move. Vi har fået lavet en abe, som vi egentlig kan få til at gøre præcis, hvad vi ønsker. Den kan gøre sådan set, at det er bare at flytte rundt på arme og ben. Så vi har egentlig et levende dyr liggende på computeren. Helt simpelt. Når vi sidder til allersidst, og vi er færdige, så håber jeg egentlig bare, at de, der ser filmen, de sidder tilbage med smil på læben og siger, det er rigtigt. Et glas juice om morgenen, det giver en bedre dag. Så er vi lykkes.